bare et problem. Jeg gemte lidt til dig. Nå, nej, men... Jeg så, du tog det sidste kaffe, er det korrekt? For solen, der er alt muligt andet. Du tager fejl. Det der sjællandske sprog, er det herhjemme? Det skal også for det er svært at hægte unge på det, altså det sprog. Vi andre har måske lidt tættere på sådan den sjællandske... Ja, vi gør jo grin med det. Det er ikke sikkert, vi kender den ikke. Nej, men jeg lidte jo heller. Jeg forstod det, at det, da jeg var 14 år... Men der var du også tættere på, at vi havde mange flere dialekter. En 14-årig dag har du dog nok hørt en sjællandsk dialekt. Så skal de have hørt Peter Malberg eller sådan noget i Morten Kork. Eller sådan noget. Det hører sig sikkert meget. Men jeg tror, at jeg bare bliver sværere. Ligesom det, jo længere du kommer væk fra et sprog, jo sværere. Der var en quiz på Facebook med 10 spørgsmål om gamle ord. Mm. Så står der nede under, ingen under 50 kan svare på alle 10. Mm. De fleste forår har 4. Gennemsnit har 4 forkerte ud af 10. Jeg kunne selvfølgelig have... Strunk, hvad betyder det? Strunk? Ja. Ret. Ja, ja. Næsestyber. Ved jeg. Det er en knytnæve i hovedet, altså et slag i hovedet. Nå ja, det er rigtigt, ja. Men det var, ja, sådan, det var sådan nogle ord. En tryner kalder man det også. Ja, jamen, det kan man også, ja. Men det er sådan der næsestyber. Ja, det er rigtigt, ja. Og det var sådan nogle sådan 10 spørgsmål. Mm. Og der kan jeg godt se en 13-årig. Jeg var til sådan noget kursus. Så skulle vi sidde og lave sådan en opgave, hvor du fik 4 bedre, og så kom et gammelt ord, eller et... Så skulle man trykke på, hvad for bedre, hvad den passede med, ikke? Og jeg sad bare der, klik, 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 klik. Så var jeg færdig, og så skulle man rejse sig op, når man var færdig. Sige til læreren og underviseren. Så jeg rejste mig op, men jeg er færdig. Er du allerede færdig? Sådan rigtig surt. Nå, så går vi ud og kigger på det. Så skulle printeren vise resultatet, og han gik sådan foran mig. Og han garanterer både til, at det er de der, der ikke gider. Her sætter vi det hele. Ja, han er jo bare pisse ud af det. Så kommer den bare ud. 66. Og så bliver den regnet ud, hvor hurtigt du gør det, for så mange rigtigt, ikke? Mm. Så kunne jeg ikke... Det var sådan en arbejdsløshedskursus, jeg kunne ikke lade være at sige... Man kan du var altså, voksen. Man kan altså, jeg kunne ikke, og jeg kunne ikke lade være. Man kan altså godt være intelligent, når man er arbejdsløs. Men det var så fedt, den der... Nå. Og hvad, han forestillede sig, at vi så skulle ind på kontoret og sidde og snakke om min seriøsitet og mange på sammen. Og så lige trumfede den helt vildt. Prægtfuldt. Ja. Simpelthen skønt. Og der gik jo nok mindst 5 minutter, før den næste var færdig. Og det er kun fordi, jeg er nørd. Mm. At jeg kan sidde og pumpe de der svære ord, og hvad betyder Slip det? Her? Men den der lille sejr, den er latterlig. Den er fed. Den er latterlig. Ja, men den kommer på det rigtige sted, over for sådan en type. Ja, den er tegnet. Hvis det var en anden type, så var han faldet til jorden. Ja, ja, ja. Men netop sådan en højrøget, ja. Eller... Ja, eller... Og jeg forstår jo, han har oplevet det. Arbejdsledighedskursus, og en eller anden, der bare sidder, ah, fuck ja, yeah, man. Altså, det han har jo oplevet mange gange. Ja, ja. Men jeg var også heldig, det var mit felt, jo, altså, det skal man lige huske, jo. I den grad mit felt, lige om lige i det fleste, det skal man lige have med, jo. Der er sådan nogle af de der 24. Det var også ligesom, da man skulle lære at læse farver. Ja. Det. Jeg ved ikke hvorfor, men det var så nemt for mig at læse en farve. Altså en oliven, hvad skal du farve, skal der i det? Hvor meget skal der i den og den? Hvor mange procent? Ikke? Ja. Sådan noget, ja. Og det kan jeg jo bare, altså. Også jeg er altid interesseret for det. Så du lå ikke på den farvelade side? Nej, men så det var meget spændende sådan at høre lidt om det psykiske i farver og sådan noget. Ja, sådan det er. Hvordan det påvirker. Ja, ja, ja. Det var sådan det. For det andet der, det kunne jeg. Ja. Altså blandt farver og sådan noget. Ja, fordi jeg har jo kun 19,5 kvadratmeter hjemme i stuen, ikke? Så jeg tænker på, at med alt det helt vildt, så har jeg 24 kvadratmeter. De siger, at det bliver rådet, bliver større, eller hvad? Ja. Ja. Hvordan det så bærer sig, men ja. Ja, jeg har købt en stor sofa, det har sgu ikke plads til. Ja, men jeg skal bare være ikke vide, så kan det stille være. Ja, ja, men jeg tog kontrakten. Ja. Der var også en, der kom hjem hos mig, hende, der gjorde rent. Gud. Mm. Den lejlighed, den virker større end 52 kvadratmeter. Mm. Der er også højere end gennemsnittet til loftet. Det hjælper altså meget. Det tror jeg sgu ikke. Måske ikke gamle københavnerlejligheder, men hvis du ser på nybyggerier i dag, der er det der gab, der er slet ikke en stor gab over dørkarmen. Altså lavere til loftet? Nej, det er de fleste, der går med længere til, siger.
pladser. Nå. Og det er altså ekstraordinært højt. Hvis du går ind i en værre betonlejlighed. Ja, derfor det, jeg tænkte, det var bagefter, da jeg tænkte over, at det hun sagde. Så tænkte jeg, at det måske var på grund af, at det var bit. Det kan også, det er helt kvadratisk, og du er, det er ikke pumpet. Jo, det er det. Og efterhånden er det. Men det har nok også at sige, ja. Og mange vinduer, der er åbent. Ja. Mentalt set. Men der er altså højere end gennemsnittet. Det forstår jeg. Jeg skal også prøve på her, at man kan have mere hængende. Men jeg altid ønsker mig sådan en omtryk. Hvis der er noget, du har lyst til at hænge, så skal du ikke tænke, hvor meget der hænger. Nå, nej, jeg synes bare, det bliver for at roe. Det er jo så et prioritet. Altså, det skal godt være en form for balance, ikke? Ja. Lige så vel som fotografi, er det med, at der har et bare fotografi. Ja, okay, man rager mig. Jo, jo. Jeg håber, jeg siger det. Men det er derovre. Ja, det er det. Det ved jeg. Ja. Nej, men du skal jo have det. Det skal være lidt simpelt. Det må ikke roe så meget. Men jeg er glad for, det er svært mærkeligt nok. Mm. Men det er da ikke mærkeligt, hvis du har lyst til at have det. Mm. Men der er jeg ikke ligefrem særlig voldelig eller rollespil. Det må man heller ikke bruge til. Tro mig. 99,9% af alle dem, der sidder og spiller prisspil hele dagen, det er de mest flinke nørder, der de jo ikke drømme om. Aldrig været slåsker, og de vil flygte. Så er det. Det der med, at folk bliver voldelige af, altså hvis du ser de nørder, der sidder og spiller krigsspil og voldelige spil, det er chips og... Nå, det er noget, jeg var med til sådan en gang. Mm. De gik virkelig op i det, man. Ja, men de er jo ikke voldelige. Nej, det var da lige på grænsen til sådan noget der. Jeg følte mig ikke tryg. Nå, det er for nogle mennesker. Og så var det sådan rigtige økser og sådan noget. Det var det sindssygt. Og jeg arne, jeg var med op. Det tror jeg nok. Sådan et rollespil. Ja, fysisk rollespil. Ja. Nej, det var sådan noget andet. Og de var sådan en type, sådan lidt... Ja, går man jo op i altså, det klamsagtigt, altså udseendelsmæssigt, ja. Altså brede af. Men det er ikke dem, der går ud fra et eller andet, der tæver løs på folk. Det tror jeg, det ved jeg. De får afreageret, ligesom bokseren, han kan skide sgu ikke ud og slås, når han har trænet en boks. Altså, det er det, der er det fede ved folk, der får fysisk afladet. Eller... Men havde I så også trøjtetøj på? Og... Ja. Det var der, hvor du smadrede hele med den der kugle? Nej, jeg sagde, jeg var vismand. Ja. Det hele var sat i scene, og så ødelagde det bare ikke. Ja, fordi jeg vandt. Jeg ved hvordan, og hvordan man gør, vinder og slår. Jeg har ikke sat mange i reglerne. Det var ikke noget med nogle uskrevne regler, om man brugte ikke den der. Det var noget med point, hva'? Du havde en kugle, der kunne udvide en hel masse. Ja. Og den brugte du så på en måde, der åbenbart sådan uskrevne regler ikke var meningen, kunne forstå. Ja. Altså man havde den magt, men man brugte den ikke, for du ødelagde hele spillet. Ja, netop. Altså, så den var irrelevant, om jeg synes. Det var også derfor, jeg aldrig... Det var derfor, jeg blev modnet på udbold. Jeg vidste jo, altså, der var, hvis jeg var markspiller, ikke, så var kampen afgjort efter 5-10 minutter, så stod den jo 4-5-0 til os. Ikke? Så tænkte jeg, så lader de andre om og spille ud. Bare, ja, det her skal jeg så holde buret rent ned i den anden. Så jeg havde både kust med og Ajax, og jeg siger, der er nogle stolperne, de stod og skildede, hvad jeg gik på banen. Græspænen inde i feltet var ret. Og vendte rigtigt mod nord af alle strålene. Ja. Og nettet blev også nettet lidt, så det så fint ud. Ned, og ja. Han kom lige den der, lige et sekund eller to, så ikke man fik den. Og ja. Tænkte jeg at lave sådan en have, hvor de gik sådan, de der højrøde idioter. Hvem? En bestyrer, så gik de rundt hver aften, man tog mand og en blok. Nå, i haveforeningen? Ja, så var der blade, der sad forkert, fordi vinden uheldigvis havde fået fat i det. Ja. Så fik de en bøde. Det blev i hvert fald noteret. Ja. Ej, det var sikkert. Du fik aldrig nogensinde, den der bronzepladen ude på døren på vinduet, eller på væggen, hvor der står årets have, 1988. Nej, der var sådan noget. Ja. Men jeg var ikke engang med til at... Og det er sådan noget, så... Det er noget, der foregik op i klubben på mig. Så er der ganske en eller to, der er helt vildt fanatisk med at vinde den der. Og så resten af haveforeningen, det er sådan, nå ja, det var meget. Jeg ved det ikke engang. Men det ville være sådan typisk, ikke? Og sådan Birte og Grete der, jeg skal vinde i år. Nå ja. Jeg skal vinde over Grete. Nu har jeg vundet to gange, nu må jeg ikke. Ja, nu skal jeg ud og købe krysantemum og... Jeg var aldrig med. Hvorfor hedder det en krysantemumbombe? Det er en blomst. Krysantemum. Det er en blomst. Men det hedder en krysantemum, de der store stavestigers. Ja, stavestigers. Krysantemum. Hvorfor krysantemum? Det er sjovt at høre om, eller?
Det er i hvert fald en kraftig sag. De er nok ikke blevet mindre. Er de blevet større? Eller er de stadigvæk det samme? Jeg tænker bare, at det er et rigtig fedt terrorangreb. Det vil jo bare være for eksempel nogle Moseforhold. Der er sådan et stort fælles Sankt Hansborg, hvor der står 300-400 mennesker rundt om. Fra hele Karlslunde omvejen, ikke? Moseområdet. Hvor er der ikke flere? Nå. Ja. Hvis du tænkte bare lige om natten, dagen før, rullede lige puttede sådan 7-8 procent på en bombe ind. Og en kasse søm. Ja, ja. Tænk et her, altså, hvad du vil. Eller bare sådan en helt papkasse med knust glas. Og så skal man mere det her oplederen på, så man har filmet det. Ja, og de undrer sig lidt på tid, går rundt og spørger, så er man ved at pakke sin 8 kamera fra alle mulige vinkler. Hvad? Vil du starte med mig, siger du? Nå, men jeg skulle bare filme Sankt Hans, for jeg havde hørt, at... men som jeg altid spørger folk, der er til Sankt Hans, så spørger jeg altid Sankt T. Hansen for. Ja, og godt. Ja. Der var en, der satte sådan en i døren nede i vaskeriet. En bombe? Sådan en krusangebombe. Og hele lortet glasrud og det hele, det lå bagerst i lokalet. Helt op ved, ja, bagerst. Bare blæst ind, mand. Altid. Jeg kan ikke huske, om vinduet ramte den også, men hold fjerde, mand. Og så ud. Det er ikke sikkert fornøjelse, ikke? Der er knækker sådan en. Sikkert har. Og sådan den lille handling, og så de konsekvenser, det er hjernedødt. Det er ungdomsdumhed, og nogle gange det der med kåhed og køre hinanden op, og så er brændt eller koge oveni måske, så kan mennesker op. Altså, så er det, jeg sagde, vi kan ikke klandre os på noget, før vi jo, for alt hvad vi foretager os, før vi jo bliver 28 år, fordi hjernen er jo ikke blevet udviklet før. Mm. Det kan godt være i dag. Nej, hjernen har været stort set den samme altid. Jo, men de får ikke nogen opdragelse nu. Det er jo ikke noget med hjernens udvikling. Jo, absolut. Nej, det er noget med at putte ind i den. Nu snakker jeg fysisk udvikling. Vi snakker om det fysisk. Hvis der ikke bliver puttet noget ind. Jamen, det er lige meget. Hvis hjernen ikke er fysisk klar til at modtage 100% af tingene skal, så er det lige meget, om du er født for 10.000 år siden. Hvis de har gået ordentligt i skole, så har de også været modtaget for noget sund fornuft på en eller anden måde. Det tror jeg. Hvad er ordentligt i skole? Ja, altså, de må ikke gå, de skal gå lige i skole, det er at gå ordentligt i skole. Gå den lige vej. De skal opføre ordentligt i skole. Mm. Jeg hørte sgu en anden, der sagde, at hans mor stadigvæk, og han er også slutførende, hans mor siger stadig, hver gang de har ses, pas nu på over gaden. Mm. Det er min mor sagde helt barndommen. Jeg kunne ikke gå ud af døren. Pas på over gaden, så skulle hun ikke tåle, ikke have sagt det, hvis hun var til stede, så sjovt nok. Og det gør jeg også. Er der noget, jeg kigger, eller noget, jeg opspår, så er det med borgeren. Det er også, jeg vil sgu ikke køre ned, men... Men så den har selvfølgelig sat sig i den tid, ikke? Bare tæt på, ja. Og der er vi tilbage i det her sådan teenager, man. Nå, en bil. Nej, bumser, der er mange, siger, så der er flere bumser inde i hjernen, end nu på forhånden. Man er jo helt blank. Da jeg begyndte at blive kørt ned. Nej, jeg mente, jeg var ved at være klar til. Nå, jeg husker lige en gang, det var det, hvor jeg rolede ud på Toppegårds Allé. Og så holdt der en parkeret bus, og så kom der en anden bus og kørte udenom. Og så kørte den anden også ud. Og så det du lå på vejen, eller? Ja, jeg var stået midt ude på vejen. Hvordan var du kommet der? Jamen, jeg regnede med, at det bus ville køre der, så det passede sådan med de biler, der var meget trafik. Og så kunne jeg gå over, ikke? Og så det går så lige. Du var god ben, simpelthen. Yes. Og så stod jeg lige midt ude, så pludselig begyndte den ene bus at køre ud. Eller svinge. Mm. Og så den der, og så kom der bus bag ved mig. En lang bag, ja. Den svinger ind i dig. Ja. Fordi den er så underlagt. Det er mere, kan vi klemme? Ja, mine briller. Jo. Men det blev også næste gang, så jeg var ved at køre ned og spise. Der var et eget ordblandt. Mm. Jeg har engang taget den ind over motorhjelmen på en Peugeot 406. Nå. Der er sådan en T-vej ud til køgevejen. Ude fra min, så var der sådan en sidevej, der kørte parallelt, men så mødtes de til udkørselen til køgevejen. Mm. Jeg kommer bare cyklen og skal den her vej, så kommer han, og så lige ind i forhjulen nærmest. Flyver over en hæk.
Og han lander helt mere overløs fra den, og han har to med søger. Så der skete ikke noget, men... Tæt på. Jeg fik lige set i et motorhjel. Meget, meget fedt design. Ja. Så ellers nej. Jo, så var der den der fortalte, og jeg var lige gået over Køgevej mellem to parkerede biler. Og så lige Tines hjerne blevet 14 år eller sådan noget. Gud, jeg er min småfærd, hvor kan man bare gå lige ud? Åh ja, det kan jeg godt huske. Og efter jeg kigger lige ind i en bil, løber videre og kigger ind i den næste bil, der kommer over på den anden side. Og der var det tæt på, og siden da har jeg bare været... Påpasselig? Ja, som sagt, halvanden gang rundt om jorden på cykel, og var ved at køre galt to gange, og det var begge to højresvingende og andres skyld. Mm. Havde man ikke været vågen, så kunne det godt have gået det. Man skal bare huske, at hver gang mod døren, så er der 7 millioner andre, der sidder, så man er lige ops. De siger også, at de kører mere hasarderet i dag. Jeg ved ikke, om det er rigtigt, om der er bare mere trafik. Det er en del, det tror jeg selv styrkende, fordi så sidder de mere, der er hele tiden kø, så er der rejer, og de bliver hele tiden bremset, og de bliver irriteret. Så er inde, der bliver luft, så. Ja, ja, så koger man over, og... Åh, jeg var betegnende. Ja, det var også, men... Kortslutning. Aha! Det var sgu næsten sådan, da jeg fløj med det der egyptisk. Det var næsten, vi fik lige drukket vin, kaffen, cognac, hvad det var. Blup, så var det væk. Vi skulle lande, vi havde kun en time, og vi fik varm lun, mad med først kaffe og, okay. Og sådan noget sjovt. På en times rejse? Ja, måske en time på til. Så fik vi varm mad, så fik vi kaffe, og så var det så, at vi kunne få cognac, vi havde løbet ind til. Hvorfor hedder det en flyversivs? Undskyld. Der er noget med det her tynd, ikke? Aner det ikke? Er luften tynd deroppe? Jeg ved ikke, jeg synes, at slutter var varm. Det tror jeg ikke. Hvad er flyvesyres? Ja, det ved jeg så ikke. De bruger det i Matador helt tilbage til Mads. Han sidder på postgården og drikker flyvesyre. Han sidder og drikker, han putter noget gul sodavand i et eller andet. Og så siger han, at jeg skal have en flyvesyres. Ja, det bliver nævnt som flyvesyres. Jeg kender godt ordet. Ja, men jeg har lige blevet slået mig, for jeg har aldrig stusset over, hvorfor det hedder det, og hvad er betegnelsen, hvorfor kommer det der? Jeg har jo ikke ud at flyve. Kan vi ikke gætte det på det med? Var det noget, man fik serveret i de første flyveture, eller sådan noget, en bestemt drik, og så hedder det bare en flyvesjus? Jeg har aldrig hørt det. Ja. Du har aldrig hørt det udtrykket? Okay. Uha. Og jeg mener, at det er en tynd sprøjt bare. Okay. Altså, for lidt og for meget vand. Okay. Flyvesjus kommer af... Består af 2 centiliter snaps og så citronvand. Nå, derfor hedder det flyvesjus. Det vil sige lidt snaps. Flypenge. Hva? Derfor hedder det flyvesjus, står det så her. Ja. Flypenge.dk. Derfor hedder det, og så kommer der nogle præger. Så går ind. Nå. Og når den først gør det, det er pis der. Så kan det være en gammel artikel, der er lukket eller slukket, som du ikke kan komme ind på, og så gå ud igen. Se om du kan scrolle dig til noget smart. Flyvesprogsbordet. Hvorfor hedder det? Hvad er oprindelsen til ordet blop? Kig for satan. Hjælp. Kom med gul. Du er med. Gul. Synes jeg sådan bare det. Hvad er det for? Nå, kom. Nå. Nå, hvor fanden er det for brugt nu? Svar. Det ved vi ikke noget om. Nå. Desværre ikke muligt for mig at finde nogen sikkert om ordet oprindelse, men i supplementet til ODS er det taget med, og den ældste eksemplar er fra 1937, hvilket jo passer fint med Matador. Ifølge ordbogen er der sat sammen, er det, undskyld, Matador punktum. Mm-hmm. Ifølge ordbogen er der sat sammen af flyver og sjus, ting er det. Er det? Nej, det kan godt ses. Ved du hvad, det er skarpt. Det er skarpt virkelig. Men jeg tror, det var flyvers jus. Ja, altså, jeg flyver så meget. Det er meget for at præcisere. Ja. Jeg tror også, jeg har skrevet fedt mig. Men det er ikke oplyset, hvad sammenhængen med flyvningen må det være. Samme ordbog fortæller også, at flyver alene kan bruges med betydning flyvesjus. Nå. Jeg vil gerne have en billet til en flyvesjus. Ja. Nå, hvor skal de hen? Der giver blandt andet et citat fra Morten Korks, Mosekongen fra 1948. Jeg er bange for, at du fik mere end 2 flyvere. Hm? Jeg har bare 1. Er det sådan en lige på vejen, en hurtig snaps? Det
Det kan godt være. Ja, den her bær, ja. Og ved du hvad, det du kom ind på, ikke? Men det er de ikke her. Nej, det ved jeg jo ikke. Men siden det også bare kan hedde en flyver, er det så ikke bare en hurtig en? En lille en? Jo, men det er bare det, det står der ikke. Nej. Det er lige der, det kom på den, og den tror jeg, den lyder helt. Det ved de ikke, men det... Det er sikkert klart, at det er sådan, at måske er det en drink, der blev serveret på Kyruter i 1930 og frem efter. Hvis du i mellemtiden har fundet frem til yderligere opmærksomhed, ville vi da gerne høre om det. Etymologiens elementer. En række eksempler. Og det rimer sgu. Og så er det bare fedt. Det. Så er det bare begyndt at du læser bare videre. Og det er lige meget, hvad det er, om det er skidt, hvad det er. Nej, ja. Det er ikke så meget, det gør. Nej. At tale integreret, det er det, det gør. Tøj, hvad er det egentlig? Hov, hov, hop, hop. Nå. Ja, jeg slukker nu, ikke? Ja, ja. Det er, når vi sender dig på nettet. Hvad? Sådan er du på nettet. Ja, det var jeg jo. Det fik jeg ikke så meget ud af. Anden end, jeg tror, vitterligt, du ramte på en, som de altså ikke. Og så skal alle, man skal skrive ud, hvis man kommer med et bedre forslag. Også lade være. Men jeg tror, det er, som du siger, det er sådan en, man snupper hurtigt forbi. Hvis den har kun har heden flyver, så lyder det lidt der. Ja, ikke? Og så kommer også en flyvershus, så passer det jo ikke. De er jo trætte af, at de skal have lige her en hurtig lille. Og så kan det være, at det er citronvand og snaps, som alkohol ikke lugter så meget af alkohol, så det er derfor, man ikke kan snuppe den ind, men på vej til eller andet. Så jeg vil lige sætte værkstedsbåndet på, når konen ringer, når man skal ringe hjem og sige, at man bliver forsinket. Ja, det kan man huske. Kender du godt, ikke? Ja. Det er bare sådan en joke, der kører. Jeg ved ikke, om der er nogen, der virkelig har gjort det. Ja, det er jo godt. Man sidder på barnet og skal ringe til konen, at de har sgu lige overarbejdet. Altså, så er det måske mekaniker. Hey, tjener, så lige værkstedbåndet på, og så over højtalerne. Vi har sgu lige nogle problemer med, at jeg kommer hjem om på timer. Da du kommer hjem tredje gang efter den der, så er det en tur der. Synes du ikke snart, at du skulle lave et nyt bånd? Kvinder, ikke? Ja. Men så vil jeg næsten tage hatten af for hende, fordi hun lader ham være, men lader ham få den der, ikke? Jeg måske snakke om at lave en ny indspilning. Ja, det er træt af den der. Nå ja, her er pressen fra Turavis. Jamen, det er umuligt. Der blev opstillet vagtposter. Apparatlejerne blev omgivet af pigtrådshegn. Hot. Jeg har det hele ule. Hot. Hvem sang den? Det kan jeg ikke huske noget. Hun gik, jeg ved ikke, om hun nogensinde gik den rute over i Jylland. Det kan være, hun gik, den hedder også noget andet, eller der er noget, der, jeg ved ikke, om det er, jo, det er det samme, ikke? Som, hun gik til Viby af, hvad for en rute? A4. Marguerite. Ruten. Over i Jylland. Marguerite Viby. Sang. Jeg kan godt se det. Der var ingen reaktion. Andet end... Det var lidt undret. 300 mænd bag i. Altså, jeg vil selv have vurderet det som en opgivende. Et opgivende udtryk. Ja, og det var meget ude i liden. Hvad med hende? Der sang er du hele hule, hold. Nå. Jeg overvejede lidt, om det var Gitte Henning, men det var lidt for skade. Hun var lidt for sukkersød. Hun var mere pop. Nå. Gitte Henning, ikke? Starten med Kisse, som far var så helt lille, så får hun jo senere en stor tysk popkarriere i mange årtier. En kæmpe stor tysk. Kæmpe! Jeg siger til ham, om det er! Jeg har læst om det. Nej, jeg har hørt om det. Ja, det er godt nok. Det har jeg. Ja? Men jeg fulgte ikke hendes karriere. Gitte H. Gitte H. Jeg har ikke set nogen udsendelse, hvor der luften har været fyldt op, når hun er kommet. Ikke i Danmark i hvert fald. Nej. Nok heller ikke i Tyskland. Måske lige der. Hun sagde, hun var stor i Tyskland. Lige der brød igen. Ja, men dansk top, det er jo ikke sådan noget, der står og skriger piger ved. Det er jo lidt andet publikum. Ja, jeg ved ikke, hvad det er for nogen. Det er tyskere.
Nå. Ja, jeg er så glad for det der slager på. Ja, det, jamen, hvad er sådan nogle sang? Ja, ja. Men det er lidt mere fede, end det var ikke det helt smør. Det kan godt blive mere smør. Ja, ja, altså det er jo ikke værre, end at det var tyske udgaver af de der danske, der var der omkring 60 med polka dots, bikini, mini, skirt. Oh, ja. De der sådan meget melodier, det var nogle, det var jo ørehænger. Det var pop, det var pop. Ja, nemlig. Men det er jo ikke så slæsk og sirovagtigt, så meget tysk. Nej, det er mere frisk. Og det jeg hører fra Gitt Henning, der har jeg hørt noget af det her lidt for. Han dante gleiche von den Schneiden. Nå, ja, der er det over de der. Det er sådan noget. Nå, tak for kaffe. Ja, men mor og far er helt vildt. Far er helt vildt. Jeg har aldrig set sådan musik lige pludselig. Han går amok over det der tyske slager der. Nå. Det, du skal se, det er fantastisk sjovt. De synger så, og det er også så gode melodier. Og jeg meget gerne prøver sådan. Ja, det er også. Og det er ham, de henter, siger han. Er det ikke? Nej, det er ham, kan de blive. Jeg spurgte mor faktisk en dag. No. Ej, ham er det ikke så meget, men det er mere det der. Og så står der sådan smør. Und die gleiche Sonne reich. Men det er ikke så smør som han siger. Nej, jeg tror ikke, de er helt derude. I varmelhed. Men det er noget blandt spillemusik. Det er det altså. Og det er fedt, at jeg tænker, at der er så mange genrer, som der er noget til at æde. Bare folk kan lide det. Det er bare fedt, jo. Ja, det er, men bare folk kan lide det, så er det fedt. Men så kommer så lige den der berømte med, men lad nu være med at tvangsindlægge andre til din egen musik. Så kan vi netop alle sammen nyde det, vi godt kan lide. Jeg behøver ikke at gå ud på gaden og høre hiphop og dunke med basrytmer fra en bil. Det bliver ikke det, jeg valgt. Hello. Du bliver rigtig godt af det. Jeg overgår ikke længere. Der er akademisk kvarter om et øjeblik. Når arbejdet i hjemmet er gjort, må vi prøve på at dygtiggøre os. For vi vil gerne have bedre stillinger og en højere løn. Men vi må først og fremmest selv have en. Jamen, det er da forfærdeligt. Luk røven, mand. Ja, vi må holde sammen mod alle socialisterne. Jeg kom forbi den gamle sti, den er som skabt til lidt sværmeri. Er det ikke ulækkert? Det er varme. Det er Poul Reichhardt selvfølgelig. Hvad tror du, du så har fandt på med en hensyn på? Nej, det var faktisk fra Morten Kork. Den gamle sti. Det er Svend Gyldmark, der selvfølgelig har skrevet den. Men det er en af de mere klamme, men melodien er god nok, men teksten. Så tænk på, mange tekster, det er altid, det er gerne noget med, alle folk jubler, eller fuglene jubler i skoven. Hvor mange vil sige det i dag? Jeg hørte fuglene juble i skoven. De er ikke indlægget. Tæt på. Måske bare en dødsstraf. Det skulle slå mig ihjel. Det er syndens løn. Den sag troede jeg, vi var færdige med. Det vil jeg jo nu. Så kan du rejde det. Stop. Så kan du lave over det. Ja. Bygge lidt. Tænk med hyggen, så laver jeg det bas. Og plus af ord. Og sige, Rolly har også lige det der latterlige fis. Ja, ja, så må jeg fis. Ja, blør. Tak. Det var nogen værre nogen, de to, hva'? Ja. Jeg skal være efter. Jeg vil ikke høre mere. Jeg har sagt, at de skal anlægge en ordentlig tone. Hvad sagde du? Undskyld, din svin! Hvem er det for resten? Mønster eksemplarer! Nej, det er ikke noget for mig. De dræb alt, hva'? De længe lever! Hurra! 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 De andre brødre er maler. Det skal du ikke være ked af. Det er nogle skægge gutter, de her tur. Ja, det er det. Ik og Vito. Nå, hej.